Hej der, Anna, og velkommen til den lille ultrabit-film, hvor jeg i dag laver et stykke julepynt her. Jeg sidder på et hotelværelse, så jeg har ikke mit normale kontor til rådighed og skulle finde på et eller andet. Og det her lille stykke julepynt her, det er et ret simpelt program, som er et godt begynderprogram for dig, der synes, det er spændende. Det første her, det er, at jeg har brugt den, der hedder For Altid. Den er oppe under grundlæggende, og den står der også ved starten, når du kommer ind. Så altså sådan for altid her. Og så har vi her et ikon her. Dem har jeg en række følge af. Og de her ikoner ligger også op under grundlæggende ikon her. Og der er der både et lille hjerte og et stort hjerte. Så de her ikoner, der kan jeg højreklikke på den og duplikere. Og så kan jeg på den måde have både et lille hjerte og et stort hjerte. Men så har jeg også tegnet et ind imellem, for jeg vil gerne have en lidt blødere overgang. Og derfor har jeg været i grundlæggende igen, vis LED'er. Så har jeg tegnet et, der sådan skulle illustrere sådan lidt mellemting imellem det lille hjerte og det store hjerte. Og det vil sige, nu tager jeg lige den her væk. Det her det er så bare rækkefølgen her. Nu kommer den. Og så skal jeg selvfølgelig gå tilbage igen, så jeg duplikerer lige den her i midten, herned. Og så går vi op her, sådan. Og den her kunne I sådan set køre rundt, og så har jeg egentlig bare bagefter lavet det samme med ikke bare ikonet hjerte, men det er hernede for neden. Der er der sådan nogle forskellige ting, der godt kan være, de kalder dem diamanter eller stjerner. De dernede, dem kan man så lave også sådan en rundtur med. Og så under det, der hedder LED, der kan jeg så skrue lidt op og ned for den. Det er under LED, mere eller more, og så skal jeg indstille lysstyrken. Lysstyrken, den skal være sådan ret forskellig, fordi de her LED'er her, deres lysstyrke, der skal meget stor forskel til for at kunne se forskel. Og det jeg har oplevet, det er, at du skal ned omkring de 100, så kan du godt se en lille forskel. Så fra 250 og ned til omkring de 100, der er der en forskel, men omkring 150 og 250, der kan man ikke se den store forskel. Og når du så bevæger dig ned under de her 100, så skal du også et godt stykke ned, før du kan se en forskel. Du kan måske fornemme den i baggrunden, at der er forskel på de tre. Og den sidste ting, jeg vil se på her, det er, at man kunne lave det her som nogle en lykke, der gentog sig i en x antal gange, der er den der, der hedder lykke, for eksempel, hvor jeg kan gentage den 4 gange, hele den her, for eksempel. Det er en måde, hvor så har man 4 hjerter, eller lavet nogle tilfældigheder, altså at det er et tilfældigt gange mellem 1 og 4, for eksempel. Matematik, det er et vælg et tilfældigt tal fra 1 til 4, for eksempel, og så bagefter lave nogle andre ikoner, for eksempel stjernerne, så det ikke bliver ved med at gentage bare det samme system. Den sidste ting, jeg vil sige, ikke, det har ikke noget med programmet at gøre, det er, nu er version 2 til mikrobitten kommet. Det er en version 1, jeg sidder med her, og version 2, det vil sige, når man skal ind og så kigge på nogle af de her ting. For eksempel under musik, ved jeg, så bladrer lidt ned her, så er det lige pludselig kommet en, der hedder Microbit V2, det er version 2, og den duer altså ikke på den nye Microbit, eller den nye Microbit og den gamle Microbit. De kan bruge nogle af de samme ting, men der hvor der står V2, det kan vi altså ikke sætte på de gamle Microbit, og dem er der nogle stykker af rundt omkring. Prøv at lede efter dem, og jeg glæder mig til at så se på en ny Microbit i fremtiden. Jeg håber, det var inspirerende og glædelig jul derude. Jeg håber, du får lavet nogle gode, sjove, lille, små programmer. God arbejdslyst.